Lilla zgmzdik, mamoli. A jinak ho lízák. Jaký gang, klap. Bude. Mám fan rumi sa. Go away, you dirty copra. Jerera. Jeg vil gerne mor. Hun spiser fars mad, gør hun. Kom så, vi bunder. Jeg kan ikke bunde. 3, 2, 1, go! Bund nu! Jeg kan ikke! Kom så! Drik nu, som hent dit barn! Du skal, jamen jeg har da ikke nogen madpakke. Kom så, jeg bund. Har givet bund. Hende. Bund, bund nu! Tag den, go! Jeg kan ikke! Godt nu, skal. Prøv nu at høre, ja. Du stresser mig. Okay. Ej. Det er ikke magt, det er magt, det er magt. Ja, Sally har brug for mig. Sådan bruger man. Ja, fint. Kom, Sally. Jeg har ikke nogen madpakker for fanden. Har Ollemor skiftet din blæ? Ja. Og så har hun ikke givet dig blæ på bagefter? Ja. Jo, jeg har ingen blæ. Du har ingen blæ på? Jo. Men du er i hvert fald både bagpå. Ja, hvis man har gjort tingene, så må man hellere gøre dem selv, ikke? Ja. Hvad så? Og så sidste dag på varsel, og min kone synes, jeg er pinlig at gå med. Nej, spørg, du ser loller ud. Vi skal gå sammen, som husbundt og viv. Ej, hvor du lugter ud af munden. Er hvad? Det ved jeg ikke. Pøls. Pøls? Sennep eller sådan noget. Jeg har lige spist frikadellepøls med sennep. Det er fandme ulækkert. Okay, du kører så hurtigt. Så sart du er. Jeg kan. Jeg render heller ikke hele tiden. Ej, lugter ud af fjæf. Ud af fie. Jeg har også lige født. Ud af fæsen. Et 4 kilo tungt barn. Alle. Ikke også? Hvis jeg tænker på, at det er jo gået stykker ind i mig, der er kæmpe på det. Vi stopper her. Vi stopper. Kig fremad. Og så hvis det går hurtigt, så løfter du bare benene lidt. Yes, lige præcis. Var du god? Husk at kigge fremad. Ja, ja, og ned ad banken lige præcis. Og hvis det går hurtigt, så løfter du bare benene lidt. Oj! Det er godt, det der. Ja. Kom så. Uhuhu! Du løber hurtigt. Du kører hurtigt. Jeg blev forpustet bare. Var det der? Seriøst? Puh, jeg tror sådan en træning af dig. Kan jeg sætte nogle i svingen der? Sæt nogle hjuler. Jo. Sådan! Go! What? Igen? Ja. Hey. Molly, prut, prut. Pas på, Molly. Nu kommer du. Ja, jeg tisser lige. Vi vandrer lige haven, ikke? Nej. Også dig. Vil du også tisse i haven? Ja. Når det bliver sommer, så vil du gerne tisse i haven. Jeg vil gerne tisse med. Jamen, det er kun drenge, der har en tissemand, ikke? Hvad har piger? Tissekone. Tissekone, ja. Molly har en tissekone. Ja, når det bliver sommer, så må du gerne gå ud og strænde lidt ud af haven. Prøv det her. Prøv at trække mig i fingeren. Virker hver gang. Nå, skulle vi lige kigge på en lille is? Nej, ikke den. Nå, okay. Den her? Ja. Ja, vær så god. Okay. Det er med jordbær. Er det isen inden du skal spise? Ikke det der is. Det. Okay. Jeg tager en frysepizza is. Har jeg lige fået en zoologisk have? Har jeg fået alle de dyr? Ja. Tak. Har du lavet en lort? Ja. Ja, skal vi lige gå og skifte den? Ja. Uff. Er det hyggeligt? Ja, ja, ja. Jeg tror, hun er sulten. Jeg tror, hun prøver at spise sine bryster. Jeg tror, du skal galt på mor. Mor, sæt dig derimod og tisse. Skal jeg gøre det? Mm. Nej, det skal du gøre. Du skal gøre det. Skal jeg gøre det? Okay, så gør jeg det. Så tisser jeg. Så flyt dig. Så tisser jeg sgu. Så gør jeg det. Er du klar? Jeg har bare høj. Ja, du sender min nøgler ud. Jeg kan ikke tisse. Jeg kan ikke. Så er du ikke nu må han gå alligevel. Så sidder jeg her. Så kan du bare kalde mig en gammel mand. Ja, det er du fandme også. Vi er lidt træt. Hvis skyld er det, jeg er træt? Hvis skyld er det, jeg er træt? I dag?
Ja. Børnenes. Jeg lå i går og var på vej ned i det dybeste sorte drømmehul. Så får jeg bare en albu i siden bare. Molly, Molly, hun er vågen. Da, Molly, hun er vågen derinde. Jeg kan høre hende. Hun går derinde. Hun er vågen. Hun er helt vågen. Molly, vågen. Og så var jeg stoppe, og så går ind til hende, og hun ligger bare og snorkbobler. Du var stadig vågen. Du lå og sov så dejligt. Du var god til at sove. Så blev jeg bare trukket ud af mit hul. Bare kastet ud af mit hul. Og bare lysvågen. Det er jo børnens skyld, jeg er så desorienteret. Det er derfor, det er børnens skyld. Det er aldrig børnens skyld. Det er din skyld, jeg ikke kan sove. Hvad sagde du, Molly? Baba. Lad være med hvad? Lad være med hvad? Prikker. Hun siger prikker. Det er ikke det, jeg hørte. Hvad siger du, lad være med hvad? Med prikker. Prikker? Det er dig, lad være med patter. Nej, lad være med prikker. Hvad? Ødelæg den gode video. Hej, Jørgen, boys. Tak for game. Ja, det er hun. GG. Min barsel er slut. En ære er ved sin ende. Bare Jørgen er tom, og lille far skal tilbage på Arby. Så ja, det var det. Det var farsel. Det var farsel for denne gang. Nu har jeg haft gode 14 dage til lige at lade op på. Og nu er jeg træt. Det fandme ikke går med.